Hej, mit navn Uffe Boesen. Dette akvarelmaleri, det tager afsæt i at bruge primært tre farver, og det er en yellow ochre, en burnt umber og en indigo. Derudover så bruger jeg så en rød til stoplysene. Så man kan sige, ved hjælp af tre farver, så skal jeg ligesom skabe stemningen og helheden i billedet, så man kan sige på den måde, der får jeg også en farvetone i maleriet, som formentlig, eller jeg håber, kan skabe helhed. Derudover så maler jeg sådan meget skitsagtigt, prøver at male det overordnet. Her er resultatet. Tak fordi du kiggede med på min hjemmeside uffeboesen.dk. Kan du finde flere malerier og akvareller og kurser og den slags. Tak fordi du kiggede med.